Det har været den første dag i Ernes forsøg om afhængighed af de sociale medier, og vi fik til opgave, at vi ikke må bruge de sociale medier en uge, og det har jeg glædet mig rigtig meget til at komme i gang med. Det har været den første dag, og jeg synes, den har været rigtig god. Altså, jeg har hele tiden haft lysten til at kigge min telefon, men jeg har så ikke gjort det, da den har været på flytilstand. Altså, den app, jeg har savnet allermest, det er nok Snapchat, fordi, jeg ved ikke, det er den, jeg bruger mest. Og så har jeg været sammen med min mor på en helt anden måde, det har været rigtig rart. Vi har haft meget mere kommunikation, og det har været rigtig rart, og vi har fået snakket nogle ting godt igennem. Jeg tror, at de næste dage de bliver rigtig, rigtig gode, fordi at jeg lige så stille kommer til at vende mig af med mine små vaner med lige at kigge min telefon. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Men det var sådan set det for den første dag. Vi ses igen i morgen. Hej hej! Okay, jeg skal svare på nogle spørgsmål til Ernestines projekt om sociale medier. Og jeg har været uden sociale medier en dag. Og første spørgsmål er, hvordan det har været i dag. Og jeg synes ikke, det har været så slemt. Hvilken app var sværest at undvære? Og det var Snapchat, Instagram, Facebook, de 3. Og var i dag svær? Altså lidt. Jeg tror bare, det er en vane, og så er det lidt svært at komme ud af. Tror I, at i dag var den sværeste dag? Nej, det tror jeg ikke, fordi altså, jeg synes, det sværeste ved det er, at jeg føler sådan, at jeg går glip af noget. Så jeg tror, at de næste par dage, der kommer jeg til at føle, at jeg går glip af endnu mere. Og det tror jeg, det bliver det sværeste. 5. og sidste dag i forsøget. Altså overhovedet ikke, det har været svært. I hvert fald ikke de sidste dage. De dage, hvor jeg var syg, var lidt irriterende. Men altså jeg vil faktisk sige, at det har gået rigtig godt. Og jeg føler også rigtigt, at det er noget, jeg har nyt. Fordi jeg har givet mig nogle åbenbaringer af min hverdag. Så det er jeg glad for. Og jeg har været på de sociale medier i dag, altså bare lige hurtigt. Og der var også selvfølgelig sket rigtig meget, og jeg har fået rigtig mange Snapchats og sådan noget. Men jeg var lidt ligeglad, så jeg lukkede det bare igen. Så nu er jeg ikke på det igen, heller ikke Facebook eller Instagram eller noget. Altså Netflix, så vil jeg lige sige, og Viaplay, det kommer jeg til at bruge igen, desværre. Men det andet, det har jeg lukket for. Og selvfølgelig så tager jeg nogle af de ting med for det her forsøg videre, fordi jeg er blevet meget mere opmærksom på det. Og folks afhængighed. Altså jeg vil heller ikke bruge det selv. Ja, altså jeg tager selvfølgelig mange ting fra forsøget med ind i min hverdag, da jeg selvfølgelig ikke vil bruge det så meget mere. Så det vil jeg sige på den måde. Jeg har været rigtig glad for at være med i det. Jeg håber, at alle I andre, I også kommer godt igennem det. Okay, dag 4. Sidste dag. Spørgsmål. Hvordan har det været? Hvordan har det været? Det har været meget hårdere, end jeg troede. Meget hårdere. Og ja, meget hårdt. Er det noget, du har nyt? Nyt, det har jeg faktisk lidt. Og det er også noget, jeg vil sådan fremadrettet tænke over. Og ikke bruge så meget tid på. Vil du gøre det igen, eller var det for svært? Jeg vil gøre det igen. Har du lyst til at tage nogle af de forandringer af din hverdag, du har gennemgået med efter forsøget? Ja. Var det hele sværere, end du troede? Meget, meget sværere, end jeg troede. Jeg troede ikke, jeg ville få nogen problemer med det. Men nu. Og så Skal jeg på Facebook? Farvel.